Hej YouTube! Væk. Det står ikke, jeg lægger hver gang jeg optager. Men når jeg ser videoen, så lægger den ikke. Jeg ved godt tysk, man gør. Nej, seriøst! Det sker så bare ikke det der, mand. Lobbyboard nummer 2. Ej, jeg skulle ligge nummer 1. Nu er jeg ikke god nok. Nu er jeg ikke en champion. Opfatter du overhovedet? Hvad? Ja. Det er bare mig, der er mongol, der ikke opfatter det. Jeg er også lige vågnet. Det er jeg sgu da også. Jeg sidder og kigger på svensker. Nej, fucking FMG er Kimbo, mand. Simon han viste mig også lige i går, hvordan man installerede FOV. Ja, det er nemt. Det tog slet ikke lang tid. Men det gør det ikke. Jeg tror det tog sådan 10 minutter, så havde jeg sådan downloadet primary filer. Come on. Og hvad vil I sige til en let's play med mig og Simon, hvor vi får alle våben i guld? Prøv lige at tænke over det. Og hvis I ikke gider at have den, så laver vi den alligevel. Ellers så laver vi en Road to Commander. Okay, dans tak. Prøv at komme i level 80 så hurtigt muligt. Så ved jeg godt, hvad vi skal have. SR, og så kører det bare der bare. Ja. Jeg kan slet ikke spille med lag, mand. Det er utroligt. Skal jeg lige sætte grafikken ned, det kunne være det, eksempelvis. Ja. Det der, det gider jeg slet ikke. Nu går jeg P90 på. Som ikke... hvorfor gik jeg shotgun? Come on. Nu var det. SR. Dejligt. Predator. Attack helicopter i small 30. Noget jeg aldrig nogensinde på. Så var en Reaper. Kom nu. Come on. Good host. Good host, mine. Halt dein Maul, du kleines Kind. Shut up. Det er det eneste ord, jeg kan sige på engelsk. Ad. Og et klamt billede inde. Fuck dig, vi har stort batteri. Come on, good host mind. Du vil gerne have en god host, eller Ja, hvad? vi kører alle sammen med 3 streger, mand. Ja, okay. Skyder 2 magasiner af. Det her, det bliver en ret god runde. Kan jeg godt se, at det er live commentary. Og det siger du ikke. Det er nok how to command eller weapon pool. Hvad? Weapon pool eller how to command. Det er 2 vi kan lave. De 2 vi Emil, har. det hedder Emil. Ja. Bare kald det RTC. Ja, okay, RTC, ikke? Jeg hedder Bent, så jeg er 30 år gammel. Jeg har ikke nogen hår. Jeg er døv, så jeg er blind, så jeg... Jeg har ikke nogen moves. Okay, også det. Jeg ved ikke, om jeg smider et link op af den nye tastatur, eller tilsætningstastatur, jeg har købt. Skal det gøre det? På Facebook. Og vi har en Facebook. Den har vi nu haft siden, at vi startede 1000 Hackzone. Der er 12.000 skotter. Ja. Så gå ind og like. Det skulle da også mange, når vi aldrig har sagt noget om. Fucking. Hallo, Emil Nielsen, du er en fucking stalker, lad være. Ja, og bare lad være. Det er dumt. Semtex, au. Det er ikke dumt, det er mere irriterende. Det er fordi, jeg er døde. Nej.
Hvis du... Jeg er ligeglad. Du kan ansøge mig. Jeg hedder Tjerpetryk. Hvis du ikke gider det, hvis du ikke kan finde mig, det var ærgerligt. Og du runden. Jeg ved det godt. Jeg er bare iskold. Det er forskellen på mig og dig, simpelthen. Hvad? Jeg er bare iskold. Det er forskellen på dig og mig. Det er jeg sgu da også, men jeg fryser helt vildt. Au, ramte ikke. Åh! Oh! Kan du kalde mig kort kigger, kort kigger, kort kigger. Ej! Var lige ved at få scavenger. Som så er 3 kills. Nu spiller jeg jo ikke med mit rigtige våben. Og hvad er dit rigtige Det våben? ved jeg ikke. Fucking gays, mand. Jeg ligger på sidste plads. Ah, det er godt. Det jeg tror, jeg laver en kommentar også. Men vores Facebook der. Jeg ved ikke om... skal vi lave en Twitter? Vi har Vi har en Twitter. Jeg ved Emil heller ikke en Nej. skid om. Også, jeg fik også at vide, at vi har en Facebook. Hvornår? Det fik jeg sådan at vide. Halvdelen inden i 1000 hacks år. Ja. Ja, det er utroligt, mand. Jeg håber ikke mit flaps fucker, så der ikke er lyd på dig. Det håber jeg ikke. Det har vi lige så på, jo. Og vores 67 som familie. Ham der Tribox Cut, han skal bare lige dø, ikke? Unsub, spade. Emil, det er dig selv. Undskyld. Er det det? Nå. Pis. Lad være med at unsub. Du skal bare sub lidt mere. Jeg skal tage min FOV ind. Luksus. Jeg kan slet ikke spille en PL5 til FOV, mand. New host, man. New host, tarts. Nu er det slut. Nu er jeg slut. Nu kan jeg godt lide det. Nej, what? Fucking final stand, man. Chill pause, man. Scavenger, man. Ja, Emil. Jeg har nuke for helvede. Ej, jeg har faktisk aldrig fået en mod på PC. Jeg har fået en på PlayStation. Det har jeg også. Jeg har lige fået Scavenger. Så til Scavenger som standard perk, man. Jeg skal ikke bruge Scavenger, jeg har bare taget det på. Du skal sgu da bruge Scavenger, når du er top for skud. Så samler man nyt våben op, Simon. Kender du det? Kender du Nej. det, når man ser sig spejlet og synes, der mangler noget? Kender du det, når man ser sig spejlet og synes, der mangler noget? Kender du det, når man ser sig spejlet og synes, der mangler noget? Er det øjne eller øre eller næse? Nej, det var hele hovedet. Okay. Jeg sidder bare og spiser chips og drikker cola på min lørdag i morgen. Jeg har bare dip. En skål dip stående ved siden af mig. Ikke nogen chips, bare dip. Ja, du sidder sgu også bare og æder det rent. Selvfølgelig, det smager godt. Er det det der løgdip? Nej, det tror jeg ikke. Det ved jeg ikke. Det smager sgu bare godt. Nå, men YouTube, det var alt nu. Vi ses. Hey, fik god skov.